Jeg er ingeniør, var det bedst. Hvorfor mister han ikke liv overhovedet? Du tog skuddet fra mig! I'm a teammate, bro. Lol, hvor så det godt ud. That moment. Jeg tog bogstaveligt. Det så fucking vanvittigt ud. Det har jeg aldrig set før. Jeg kunne bare se det på min skærm, hvordan der musik kom flyvende. Og så var dig, der hopper ud. Puff. Men vi vandt over den tank kun på grund af det. Jeg tror, han havde vundet, hvis han havde fået den ind i mig for sig. Hej alle sammen, Axel her, og vi er tilbage i Battlefield 4. I denne her omgang, der spiller jeg sammen med Christian igen. Vi spiller Rust på Pearl Market. Vi løber begge to med MTAR. På min har jeg et refleks sigtekorn som et sigtekorn. Jeg har som barrel attachment putter en suppressor på, og underbarreled har jeg et potato grip for bedre præcision. Jeg håber I kan lide videoen. Husk at give den en like, hvis I kunne. Enjoy! Det er også det skal ikke, Jo. Jeg er død. Jeg er allerede død første gang. Det er sjovt, men jeg synes altid, man dør lige i starten, sådan, uden at du rigtig har en chance. Ja, man skal lige i position, finde godt spawn. Har du taget ham ud, der? Nej, han hopper rundt som en af ninja. Nå nej, du har ikke revive. Jeg det har jeg, bare roligt. Velkommen til MTAR. Hvad så? Jeg skal lige have clearet der. Og din MTAR ser nuksus ud med potato grip. Ja, den er... Jeg tror, jeg har stoppet på min. Den er bare luksus. Jeg smækker dem derovre. Det er bare en fed bane, det her. Jeg kan godt lide den. Fuck. Ej, var der mange. Og hvad? Og Wesley Snipes med minien. Har du minis på? I support har jeg nok minis på. Jeg burde lige skifte dem til impacts. For minis du er ikke til en skid. Skal jeg også løbe suppressor, sådan, så vi suppressed squad? Det kan du gøre. Bare for hyggen. Bare for hyggen. Ej, så har vi intet spawn. Damn. Let's do this. Hvad fanden er det for en grim camera, du har? Ha. Jamen, er det okay. Sådan ser sådan lidt... Sidder der. Kan jeg smide noget medic? Ja, smider der. Det har bare ingen rækkevidde, det her våben, når du har... Ej, men jeg var også fuldstændig suppressed. Jeg var også suppressed, for godt. Men jeg tænker, når du har den der suppressor på, så hjælper ikke på det. Jeg tror faktisk, min deagle er bedre til at tage ham der. De er ovenpå, deroppe. Længere frem. Fuck. Hvorfor blev vi stuck hernede? Vi var lige kommet mega langt frem. Ja, jeg ved det ikke. Lad os bare prøve at presse. Lad os presse. Det er kaos, det her. Der er en, der spawner på ham. Fuck, jeg er ikke medic. Jeg reviver dig gør måske. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er den sidste i squatten. Jeg overgår ikke. Okay, men jeg ligger lige på kanten. Du kunne godt få mig op på det. Nej, men jeg står over på den anden gade. Og der var en, der ribbede mig. Luksus. Meget. Pusher op i et hus. Gør du? Okay, ja. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke komme derover, tror jeg. Jeg laver et YOLO for det alligevel. Jeg gør det. Jeg vil ikke ramme den eneste gang, så jeg vil godt YOLO. Ja, jeg spawner på dig lige om lidt. Der sidder en og camper lige op, når du kommer op, så på den andet hustag. Derom. Jeg ramte ham i hvert fald op til flere gange der. Ja. Så han nader. Fuck. Giver nogle impacts. Nej, jeg løber tør for impacts. Fuck. Ja! Ved du hvad jeg har? Jeg har sgu der. Okay, fedt. Så. Bare tag det stille og roligt. Der er lidt flere nede der. Tog det stille og roligt og løber over gaden. Der er mange. Fuck. Den håndgranat røg helt herned. Au. Du har også lavet dyre på M-tarn, har du ikke? Jo. Det var nummer 2. Jeg blev bare... One-dig, det der. Jeg blev bare bulldogget for vildt. Jeg er one-dig lige 3. Ja, det kan jeg godt se. Jeg får den 4. også. Wow, det var vildt. Fuck. Vi taber allerede. Jeg brugte 4 skud og fik 4 fjender. Og fik 5. De bag dig. Er det ikke? Nej, de er ikke inde. De er oppe. Fuck, de er oppe.
Jeg nakker lige 5 med Deagle. Ja, jeg døde bare. Jeg vil gerne. Er du nede under? Nej, jeg lå på samme etage, som du var på. Jeg spawnede jo på dig. Det er lige meget, jeg spawner på dig. Jeg er bare alt for optaget med Deagle. Hvis vi kan... vi kan faktisk komme videre nu. Damn, det går godt lige nu. Det er svært. Du var stadig rundt med Deagle på den? Ja. Nu lader jeg lige med dem sammen for hyggen. Bare for ligesom at udnytte det der fireball-løgn, der altså har. Og jeg fik en med Deagle igen. Og jeg ramte lige ind i hovedet. Løb den ind i hovedet. Det er det med lang afstand. Fuck! Jeg skulle aldrig være hoppet dernede overhovedet. Nej, bare blive her. Hyggende. Sådan der. Nu kan vi begynde at snakke om at wake up. Du har brug for ammo, G. Ej, jeg kommer. Lad os tage dem bagfra her, Fuck, der var mange. Jeg kommer ind og revive. Der var rigtig mange. Det ikke. Det var godt nok vildt derinde. Vi skulle have smidt håndgranater så ind først. Vi skulle faktisk bare stå og campet. Ja, det var fint nok det der. Lad os prøve at tage murstenen. Ja, det er faktisk fint nok. Så sidder jeg i gunneren. Ja. Der står en lige inde. De står derinde, kan du... Jeg kører den hen her. Kan du ramme? Ja, jeg rammer det. Jeg så en herovre. Jeg er skudt bagfra. En der løb rundt om dig. Ja, men jeg så ikke, hvor han blev af. Han løb over i gyden, døde han. Husk du også at MG den der, ikke? Nå jo, det skulle jeg ikke. Det glemte jeg. Vi har clearet det her rum her. Hvordan ser det ud for mig? Ej, jeg døde alt for mange gange. Du skulle poste mid-game. Det går helt godt. Det gik heller ikke dårligt, men... Nej. Men det bare... Men du poppede ikke 6 personer i starten med Deagle. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg spawner på dig. Ja, de er nedenunder. Døde du? Ja, han fik mig. Fuck. Det er lige meget. Fuck. Ej, det var tæt på. Jeg ventede lige lidt med at sige det så. Ej, det er fint ikke. Nu har jeg altså din kit. Spillet lidt for dårligt der. Skal vi se, der står nogen heroppe på taget bag os. Hvad er der? Jeg er nede i gaden. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Og der. Ej, jeg skulle lige rundt igen. For dårligt. Det er fint, ikke? Jeg løber bare rundt her og hygger mig. Der er noget. Ah! Der er en eller anden, der står i vejen, og så bliver bare sprayet ned. Spawner på Forgiven, så jeg reviver dig faktisk lige. Gør du? Vigtigt. De kommer bare hele tiden bagfra, jeg ved ikke hvorfra. Du ved, det er bagfra, kan man sige. Ja. Det er ligesom ikke nok, de er oppe på taget deroppe et sted. Deroppe et sted. Jeg kan ikke se dem. Lige deroppe på det tag deroppe, jeg løber op og prøver at ja, der. Tage mig af dem, altså. Jeg ramte ham del. Han skal bare lige have en one deal, så han færdig. Ej, jeg løb ind i en eller anden. What? Godt, du gik heroppe. The shit has hit the fan dernede. Problemet er, at de er oppe på det tag derovre. Jeg ved ikke, om de gerne vil over at clear det faktisk. Taget derovre. Der skal man op herover, tror jeg. Man kan ikke engang komme derop nu, tror jeg. Jo, det kan man godt. Her. Sådan her. Det lyder fornuftigt, det der, det var gang i. Det kan godt være, at jeg lige skulle spawne på dig, når det. Og så her, og så skal man bare lige lave det vildeste parkour her. Og så er han lige herover, og så håber jeg, at jeg kan knife ham. Wow, der er mange deroppe. Derovre. Spawner på.
bruger det. Hvad bruger du nu? 44 Magnum med scope. Det lyder som om du skyder 2 gange, når du skyder. Det var sådan... Jeg spiller nok med scope, tror jeg. Jeg har dog stadig at få mit første kill med. Red Bus. Den nye energidrik. Var der lige her. Seriøst? Ja. Den har jeg ikke engang set. Ikke Bulls, men bus. Er det sådan noget in-game? Ja. Der er en til her. Okay, vi får faktisk... Fuck der. Det gør nok frygteligt, den der 44 Magnum. Den har stadig så lidt delay på en skud. Jeg troede, de havde fjernet det. Ej, jeg er en lortesituation her. Det der, når du bare ved, du er i en lortesituation. Ej, så fik jeg mig ikke. Nej.